Jeg hedder Jørgen Schultz og er salgsingeniør hos ABB. I dag skal jeg ud og besøge Broager Fjernvarme. Broager Fjernvarme er ret spændende, fordi de har CO2-fri fjernvarmeproduktion til hele Broager. Og for at lave den der produktion har de anvendt ABB-komponenter, blandt andet motorer og frekvensomformere. Jeg hedder Michael, og jeg er driftsleder her på Broager Fjernvarme. Broager, det ligger i Syddanmark, Sønderjylland nærmere betegnet. Vi betjener lige omkring 1200 forbrugere. Det, der gør os specielle, det er, at vi har en grundvandsvarmepumpe, og vi har et solfangeranlæg og en elkedel. Det gør, at vi næsten er 100% CO2-neutrale. Grundvandsvarmepumpen, det den egentlig sådan meget kort fortalt gør, det er, at den hiver varmt vand op fra undergrunden. Det er 11 grader. Så hiver vi varmen ud af den via en kølemaskine, og så smider den så varmen ud via nogle veksler, og så har vi egentlig varmt fjernvarmevand ud af det. Fordelen ved at bruge en grundvandsvarmepumpe, hvis man har muligheden for det, det er, at man har en langt højere COP. Altså, du udnytter egentlig den energi bedre, du putter ind i varmepumpen. Den får du, i vores tilfælde, får vi den 4 gange tilbage, og det gør vi året rundt. Broager Fjernvarme har en stor fordel ved at bruge ABB-frekvensomformere til at regulere motorerne, som driver kompressorerne. Det drejer sig om, at kompressoren skal køre i en specifik hastighed for at køre mest energirigtigt. Vi bruger ABB's produkter til at drive varmepumpen og frekvensomformerne til at drive motorerne, og de udgør kernen i hele varmepumpeanlægget. Altså min oplevelse med at bruge ABB's komponenter, det er meget intuitivt. Det er meget let at gå til. Vi har haft enkelte gange, hvor vi har haft brug for at ringe til supportcenteret, og det har været hurtigt at komme igennem, og det har været hurtigt at få hjælpen. Så det har alt i alt været en rigtig god oplevelse. At vi stort set er 100% CO2-neutrale er selvfølgelig noget, der gør mig stolt som driftleder. Og jeg er også sikker på, at byens borgere er stolte af det.